Jamen, Hans er her i dag, fordi at vi skal tjekke op på det udstyr, han har, og så se, hvordan vi kan optimere i forhold til, hvordan man kan både få noget af det nye, men måske også, der er sket meget siden han har fået nyt udstyr sidst, og så kan vi optimere på, hvordan han kan blive bedre og få nogle bedre ting ud af det golfudstyr, han har. Og det gør vi ved at måle, hvad han har nu, og de problemer, det har, og de gode ting, det har. Og så ud fra det, så finder vi noget, som kan optimere, hele tiden optimere, sådan så både hans dårlige slag bliver bedre, og hans gode slag bliver bedre. Og til sidst, så skulle det helt gerne gå op i en højere enhed med, at han går fra med, at han er blevet ikke en bedre golfspiller, men hans udstyr passer bedre til den, han er i dag. Hvor sidste gang han fik nyt udstyr, det er små 10 år siden, der passede udstyr til den, han var dengang. Og allerede nu kan vi konkludere, at han er blevet lidt ældre, svinger måske ikke køn lige så hurtigt, og kæmper med nogle andre ting, end han gjorde dengang. Og så derfor så prøver vi at finde noget, der passer bedre til den, han er i dag, som kan gøre, at han optimerer sit spil bedre på banen.